Hej og velkommen til Højekspressen. I dag er vi taget til Roskilde, hvor vi skal se på byens rige kulturelle og historiske arv. Som I nok kan se, så står mange af Roskildes historiske monumenter og bygninger stadig utrolig vedligeholdte og med pragt. Det er desværre ikke samme historie for alle bygninger og monumenter i byen. Vi står nu ved Sankt Ibs Kirke, som er en middelalderkirke, som blev bygget helt tilbage i 1100-tallet. Kirken har dog ikke været brugt til kirkelige tjeneste i lang tid, men selve kirken og de utrolig gamle og bevaringsværdige vægmalerier, som der er derinde, er i en utrolig dårlig stand. Kirken er desværre låst i dag, men til tider så kan man komme ind og se dens utrolig dårlige forfatning. Og ja, jeg ved ikke, hvad I synes, men jeg synes, det er yderst forkasteligt, at Roskilde Kommune ikke kan finde ud af at vedligeholde en så gammel og vigtig bygning i forhold til dansk historie. Vi står nu ved et andet monument, som Roskilde Kommune ikke formår at vedligeholde. I forbindelse med genforeningen i 1920 blev der rejst en række mindesten i området omkring Roskilde, og vi skal nu over og se på en af dem. Og som I kan se, så er det jo næsten ikke til at komme hen til stenen overhovedet. Ja, her ser vi så mindesværket, og ja, som I nok kan se, så er den stand, som det står i, jo fuldstændig uacceptabel. Man kan næsten ikke skæmme, hvad der står, men ja, der står fra 1864 til 1920. Ja, jeg kan næsten ikke tyde, hvad der står, men der blev i hvert fald rejst de her 5 sten, i hvert fald 5 sten i området i Roskilde i forbindelse med genforeningen, og de her sten de blev så rejst i 1920. Og så står der jo 1864 til 1920 på stenen, og det er jo selvfølgelig fordi, at Sønderjylland ikke var en del af Danmark i den periode, da vi i krigen i 1864 tabte den del af vores land til tyskerne. Her ser vi så et eksempel på nogle af de kunstværker, som pengene i stedet går til, i stedet for at vedligeholde Roskildes smukke og vigtige kulturarv. Jeg ved ikke, hvad I synes, men jeg synes i hvert fald ikke, at jeg kan faktisk egentlig ikke helt finde ud af, hvad det forestiller, men jeg synes i hvert fald ikke, det minder og passer ind i Roskildes kulturarv på nogen som helst måde. Jeg ved ikke, hvad I selv synes. Vi har i dag vist jer 2 eksempler på dansk historisk arv, som ikke bliver prioriteret og ikke bliver vedligeholdt. Der er sikkert mange flere eksempler her i byen og rundt i landet på historisk og kulturel arv, der ikke bliver vedligeholdt. Roskilde, en by, der kan betegnes som måske verdens vikingehovedstad, og som huser en af Danmarks vigtigste kirker, er en by med enorm historisk og kulturel betydning for Danmark. Og jeg mener i hvert fald, at det er yderst forkasteligt, at den historiske arv her ikke bliver prioriteret. Ikke kun i Roskilde, men i hele Danmark. Jeg ved ikke, hvad I synes, danskere, men jeg synes i hvert fald, at vores økonomiske midler bør prioriteres på en måde, sådan så at de her vigtige historiske bygninger og den her vigtige historiske arv, den bliver prioriteret. Vi viste jer også nogle eksempler på, hvad pengene ellers bliver brugt til. Den bliver brugt på alt muligt mærkelig woke kunst, som ikke passer ind
i Roskildes bybillede, og som ikke har nogen betydning i forhold til den danske historie. De her ting, de passer ligesom ikke ind, men alligevel så vælger man at prioritere at bruge pengene på de her underlige ting, i stedet for at bevare vores vigtige historiske arv. Derfor vil vi i Højekspressen indgive en klage til Roskilde Kommune omkring og spørge dem ind til, hvorfor de ikke vælger at prioritere de her den her vigtige historiske arv. Så følg med næste gang, hvor vi vil følge op på vores klageproces og ligesom se, hvad Roskilde Kommunes svar på det her er. Tak for i dag.